der er ingen grund til, at du ikke har det, som da du var 20. Altså, det er kun fordi, du ikke er i form, og du ikke træner, og du ikke spiser og ikke sover, som din krop egentlig gerne vil have dig til. Når du træner med mig, vil du få nogle sidegevinster, som du måske ikke engang havde overvejet, som bliver vigtigere end de mål, du kom med. Det vil være sådan noget som bedre søvn, færre smerter, mere energi, 10 lunges i alt, det vil sige 5 på hvert ben, 10 clean and jerk. 3, 2, 1, kør! Godt. Når du er træt, så du skal bruge ben. 5. Spænd i maven, når du er op. Det handler om dig, og det handler om at finde det værktøj i værktøjskassen, der passer til dig. For en del andre personlige trænere, jamen, de har kun en hammer, så de ser alle som søm. Og det, så møder de dig måske ikke der, hvor du er, det du har brug for lige nu. Klem, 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 klem. Smukt. Mine styrker som personlig træner er, at jeg har en masse erfaring både fra personlig træningsverden, hvor jeg har været siden 99, og fra fysioterapiverdenen, hvor jeg har været selvstændig de sidste mange år. Så jeg kan hjælpe, og synes, det er super sjovt at hjælpe mennesker, som også har smerter eller begrænsninger. Og vi så vender det fra det til en træning med masser af energi, der fungerer og gør folk smertefrie og stærkere, end de nogensinde har været før. Træningen foregår i Københavns måske mest hyggelige sted på Nørrebro, Siam Athlete Nation. Så vi træner med funktionelt udstyr i CrossFit-omgivelser, så hvor der er alt, hvad man kan have lyst til at lege med. Godt kør! Det kan også være ja, masser af puls.